Det her det er videohjælp til en app, der hedder Whoop. Whoop er en app, som er udviklet af en spejder, som man kan bruge til at lave nogle forskellige poster med, for eksempel. Men i den her vejledning her, der kigger vi på, hvordan man kan bruge den her Whoop app her til undervisning. Jeg viser først lige, hvordan man installerer den. Og den her vejledning her, den bliver så lavet på en Android-telefon. Hvis man har en iPhone, så skal man selvfølgelig gå ind i Apple Store. Nu prøver jeg lige at åbne Play-butikken her på min telefon og søger her. Så skriver jeg simpelthen Whoop, W-O-O-P, og søger. Prøver den igen. Sådan her, den kommer op til den øverste her. Den vælger jeg her og beder den om at installere den. Og så skal den så lige downloade den her app her. Og det tager selvfølgelig lige lidt tid her. Sådan der. Så installerer den her app her. Og så kan jeg åbne den her med det samme. Jeg kan åbne den her direkte, eller jeg kan gå ud i mine apps her. Jeg går ud her, så kan jeg vælge mine apps. Og så ligger den her under apps. Under den her Whoop app her. Første gang, men man logger på den, så spørger den, om man vil bruge GPS-satellit og trådløst netværk. Det siger jeg OK til, så jeg skal bare gå tilbage her. Whoop. Og det nemmeste måde at bruge den på, det er altså at logge på via Facebook. Så jeg vælger Facebook her, så logger den på via min Facebook-profil. Sådan der, og så er jeg logget ind, og som man kan se, så står mit navn nede i nederste højre hjørne, og den står så på jagt. Nu er vi så kommet udenfor, for det kræver nemlig, at man er udenfor for at kunne bruge den her app her. Hvis vi lige prøver at kigge på appen her, så er der nogle pile her i siden på appen, hvor man kan vælge nogle forskellige ting. Man kan vælge den, der hedder Bombe, Jagt og Whoop mig. Den jeg vil beskæftige mig med i den her vejledning her, det er den, der hedder jagt. Det er den, der er mest relevant for undervisning og hvis man skal lave spørgsmål. Den, der hedder whoop mig, det er, hvis man vil have eleverne eller nogle andre til at fange en, finde en. Og den, der hedder bombe, det er en slags tik med mobiltelefoner, hvor man sådan kan løbe i nærheden af en anden telefon, og så giver man bomben videre. Vi prøver at kigge på den her, der hedder jagt, og så trykker man egentlig bare på jagt her. Og så står der her, at jeg kan spille nu, så det prøver jeg at vælge. Og så skal den lige, så går den lige på nettet, så finder den ud af, hvor jeg er. Det man også kan sige om den her app her, det er, at den kræver selvfølgelig, at man bruger lidt data samtidig. Det man så kan se her, det er de nærmeste jagte, som der er i det her område her. Så der ligger to her, en der hedder Langenæs og Langenæs 3, som er 21 meter væk og 45 meter væk. Og så er der ellers der nogen, der ligger længere væk. Men jeg kan også gøre det, at jeg opretter en ny jagt, og det vil jeg prøve nu her. Sådan her. Og så skal jeg så give den her jagt et navn. Og nu er vi på Langenæs endnu, så vi har kaldt den for Langenæs. Og der var vist allerede en, der hed Langenæs, så jeg kalder den for Langenæs 2. Jagt. Så siger jeg whoop. Og så bliver jagten oprettet her. Og så skal den lige hente nogle, kortdata. Det vil den gerne gøre her. Sådan her, så henter den kortet her.
Og her kan jeg så øverst i højre hjørne kan jeg zoome ud og ind, hvis jeg vil det. Lige nu zoomer jeg ind, for jeg skal ikke ret langt. Godt, og her hvor jeg står, der vil jeg starte jagten. Så jeg siger start jagten her. Og her vil jeg også oprette en post. Det vil sige, der hvor jagten starter, skal der være en lille post. Og så spørger den så, om jeg er sikker på, at jeg vil placere en post her. Jeg siger ja. Og så kan man så vælge enten at sige ingen quiz. Det vil sige, det så er det bare en post, man skal forbi. Den prøver vi lige at oprette lidt senere. Men vi opretter en quiz her. Og så skal man så stille et spørgsmål. Og når man stiller et spørgsmål, så kan den maks tage 37 tegn. Og når man svarer på det, så er det maks 31 tegn. Men vi skriver et spørgsmål her. Hvad hedder Martin til efternavn? Sådan her. Og der er, som udgangspunkt, så er der tre svarmuligheder. Nu prøver vi lige at udfylde den. Hedder han Heigård? Eller hedder han Jørgensen? Sådan her. Og hvis man ikke udfylder den tredje, så kommer der så kun to svarmuligheder. Noget af det, der er vigtigt her, det er, at man angiver de rigtige svar. Så det er vigtigt, at jeg angiver det herude. Hvis man ikke gør det, så bliver jagten ikke oprettet. Og så, så kan man sige, når man så er færdig med at gå sin runde og lave sin jagt, så kan den ikke oprette den. Så det er så meget vigtigt, at man opretter det rigtige, at man markerer det rigtige svar. Sådan her. Så fik vi lavet den første post, og så spørger den så, om jeg vil oprette en post 2. Nej, så vil jeg så bevæge mig lidt. Så vi prøver at gå lidt i terrænet her. Det er jo det, der er mening, at man skal have lidt bevægelse i. Så vi stiller os her. Og vi går lige lidt længere, skal se. Så man lige kan se, at vi bevæger os. Sådan her. Så er vi så kommet et nyt sted hen, og så laver vi så et spørgsmål mere. Så vi opretter post 2 her. Og spørger igen ja. Og vi opretter igen en quiz. Og så kan vi så spørge. Hvor mange mennesker? Bor der cirka i Danmark? Ja, så kommer vi ind i problemet her. Hvor mange? Så prøver vi. Hvor mange bor der er cirka i Danmark? Sådan her. Er det cirka 3 millioner? Cirka 5 millioner? Eller cirka 10 millioner. Og så er det rigtige svar, det er cirka 5 millioner, så siger vi whoop. Og så laver den så post 2, og så kan man så se, at den laver sådan en streg fra post 1 til post 2. Så nu prøver vi lige at lave en post 3 her. Man skal minimum lave 3 poster, for at den vil oprette løbet. Så stiller vi os lige her. Så siger vi opret post 3 her, og det er vi sikre på. Og her laver vi ingen quiz. Så kan man sige, at post 3, det er bare en post, man skal forbi. For ligesom at sige, her har man været, og så får man ikke nogen spørgsmål, og så bevæger man sig videre. Så nu går vi hen og laver den sidste post. Det gør vi her. Og der kan man jo også bruge noget af det, som måske er ude i naturen. Så prøver vi at oprette en post her, oprette en quiz. Så spørger vi, hvor mange
fliser er der her? Og så skal vi have nogle svar. Der skriver vi 30, 50 eller 80. Og det rigtige svar det er her 30, så siger vi whoop. Og så har vi ligesom, nu har jeg bestemt, at her skal posten ende. Det kan også være, at man har lyst til, at den skulle ende op, hvor man starter. Det kan vi også gøre. Vi prøver lige at gå op ad til der, hvor vi startede. Så man ligesom kommer tilbage til det samme udgangspunkt. Og man kan jo følge med på kortet, hvor man bevæger sig hen. Det er sådan, at man kan ikke oprette de her poster her andre steder end ude i naturen. Så man er altså nødt til at gå ud og gå turen. Og man kan heller ikke rette i posterne, når man er færdig. Tilføje nogle andre eller noget. Det kan man ikke. Så vi siger færdig her. Og så spørger den så, om man er... Må man færdiggøre jagten her, og vi siger ja. Og så opretter den den her jagt her. Sådan her. Og så siger man bare, ok, nu er min jagt oprettet. Og så går den automatisk ud og finder nærmeste jagte her. Så, så kan man så få lov at tage sin jagt. Nu prøver vi lige at gå tilbage her. Så henter den de jagte, se, den er den her, der hedder Langenæs 2 jagt, den er der, så den vælger jeg. Og så kan jeg sige, nu kunne man forestille sig, at nu vil man prøve den her jagt, eller det kunne være eleverne, der prøver den her jagt her. Så de skal sige start, og så står den så, der er 25 meter fra start. Og vi fandt hen til start, og så er det sådan, at når man er ved start, så kan man, ja selvfølgelig, så skal man trykke start her. Og så, vi laver den første post herved, så den skal jeg så også lige svare på. Så jeg spørger her, hvad hedder Martins efternavn? Han hedder Heigård. Og det var rigtigt, så jeg skynder mig videre. Og så får man vist post 2. Og så skal man så bevæge sig hen til post 2. Man kan ikke se de andre poster. Kun den næste post kan man se, som har et spørgsmål. Og så går vi så hen til den næste post her. Sådan her. Og så spørger den her, hvor mange mennesker der bor i Danmark cirka. Og vi prøver at svare forkert den her gang. Vi siger 10 millioner. Og så skal man så vente 15 sekunder på, at man kan få lov til at svare en gang til. Så det, som udgangspunkt, så er jagten lavet sådan, at man skal, skynde sig videre. Men det kan man jo sådan selv bestemme, hvordan man vil lave det. Jeg prøver at svare rigtigt dengang, cirka 5 millioner, og det man svarer rigtigt. Og så viser den så den næste post, post 3 her, som vi skal hen til. Og nu ramte vi post 3, så viser den faktisk også post 4. Så lige snart man har bare været inden for post 3, så viser den post 4. Og den går vi så hen til nu. Og den var der, og den spørger her, hvor mange fliser er der her? Og vi svarer igen rigtigt her. 30 og whoop. Og så er vi faktisk færdige med løbet her. Fordi at slutningen den var så tæt på den sidste post her. Her får jeg at vide, hvor langt jeg er gået. Og jeg kan rate det her. Jeg kan rate den her. Så jeg giver den lige 4 stjerner og siger gem. Og så kan man sige, hvis jeg er eleven, så er jeg jo færdig med at tage den her jagt her. Men som lærer, så kan jeg så også følge med i. Herinde, det vil jeg lige vise. Jeg kan følge med i mine jagter her, som jeg har lagt ud. Og det er så den, der hedder Langenæs 2. Den ser så sådan her ud. Så kan jeg se, hvor mange, der har taget den her jagt. Der er 2, der har taget den. Og hvor lang den er. Den er 53 meter.
Og jeg kan også se et scoreboard her, som, skal vi se, jeg kan prøve at se, hvad det er. Sådan her, den fortæller så, hvem der har taget de her jagte her, og hvor mange meter de har gået på jagten, og hvor lang tid de har været om det. Så det er altså de informationer, man kan få ud af jagten. Sådan her. Nu går vi tilbage her. Og det var egentlig de informationer, jeg vil vise her. Sådan her. Så går vi ud af den her. Så slukker vi den ned her. Slår vi GPS'en fra her. Sådan her. Og så er vi ude på startmenuen igen.